Peter Assenfeldt, en af Danmarks rigeste mænd og glad jetsetter, er på vej hjem fra morgenmad i Paris, da der sker noget frygteligt. Vi er løbet tør! Nej! Og champagne! Der ligger Calais! Calais, vi er stadig fanden, Calais! Den der! Nu skal der shoppes! Hej, champagne. Ja, stik mig 10 kasser. 10 kasser? Du har ret. Stik mig 20. Øl, kan det drikkes? Ja. Perfekt. 100 kasser. Tag en taxa hjem. Den, der kommer først, får en Toblerone. Ja, ingen kan modstå de gode tilbud i Kalles 8 hyggelige grænsebutikker. Du kan få 3 rammer Royale til 149,95. Eller hvad med et kilo Toms pingvinblanding eller stangmix til 18 kroner.